Rogblokken undtydeligvis ikke rigtig til. Jeg prøver at gå så højt jeg kan, så kaster jeg op i luften. Så jeg kan bare den anden gang, så skal ikke smadre en telefon. Så velkommen til! Hallo! Jeg bare på den. Og nu kaster jeg op i luften. Var det ikke bare en god tur, folken? Og bremser lige og kommer ned til jer. Tak.